Ja. Så fik vi afgjort kamp nummer 3 i første runde, og derfor en lille break her før kamp nummer 4, mine damer og herrer. Her skal vi en lille vægtklasse op. Vi skal op med middleweight, altså op til 83,9 kilo. Og mine damer og herrer, giv en stor hånd til det blå ringhjørne fra Stigersatet IK, Jon Stadil Halm. Så er der også blevet givet fri for Jon Stadil Palm, som skal op og være i det blå ringhjørne. Eller burhjørne hedder det jo, hvad hjertet er fuldt af. Ja, det kan man jo kalde, hvad man lidt har lyst til. Men Jon, der kommer her, var altså endnu en kamp også, der kom ind på short notice. Han oprindeligt skulle hans modstander, som vi fornævnte lige om lidt, have mødt Kasper Christensen fra CSA.dk. Men da han desværre må trække sig med en skade, så sprang Jon til. Han var altså klar og kommer her med en rekordliste på 4 sejre i et nederlag. Og vi har jo tidligere haft en fornøjelse at se ham i buret, og han er jo altså en underholdende kæmper for CSA. Så lad os se, hvad han kommer med i aften og bringer til buret. Han bringer i hvert fald noget intensitet og underholdning med, det er helt sikkert. Det kan måske også lige siges, at Jon altså tidligere har kæmpet i lavere vægtklasser, men har så valgt at tage den her kamp og springe vægtklasse op for at fylde pladsen ud for Kasper Christensen. Så vi vil måske også se en lille smule størrelsesforskel på de to kæmper. Nu har jeg ikke set dem siden, ja, men lad os se, hvordan så vil kamp i middleweight op til 83,9 kilo. Og vi skal have i det røde ringhjørne, mine damer og herrer, der har vi fra Renegade MMA, Stefane Fofane! Og det bliver altså så Stefane Fofane, som... ja, der kan vi jo sammenligne dem en til en for at se, om der er den. Det ville jo bare være naturligt, hvis der var lidt fysisk forskel, når man springer lidt rundt i vægtklassen. Bestemt. Lad os prøve at se. Nu har jeg ikke i den, som jeg sagde før, ikke set siden. Men han kommer altså her. Rekordliste 3-1, 27 år gammel. Og det her, det er altså hans normale vægtklasse, så jeg forestiller mig, der er måske en lille smule større forskel på de to kæmper, når vi ser dem i buret. Vi har ikke haft fornøjelsen af Stefane tidligere, men jeg kender ham. Jeg har faktisk tidligere trænet med ham, dengang jeg har trænet i Renegade MMA selv. Og han er altså en dygtig striker og også dygtig på gulvet. Det er stillet op til flere grappling-turneringer og vundet medaljer med dem. Så altså det, jeg vil kalde en all-around fighter. Ja, mine damer og herrer, som sagt i det blå ringhjørne fra CSA.dk, der har vi 27 år i Jon Stadil Halm. Og mine damer og herrer, i det røde ringhjørne fra Renegade MMA, 27 år i Stefane Fofane. Så vi er altså ved at være klar til første omgang mellem Jon og Stefane. Jon starter ud i southpaw. Stefane sparker, men altså bliver taget ned her. Forventen om. Oha, det kan godt blive hurtigt. Nej, han er ude af benet nu, så han er ude på sidekontrollen. Men ellers et fint forsøg af Jon om at fange hovedet og gå efter guillotinen. Men bliver altså stille og roligt passeret. Han er stadig knæet inden. Og så har vi altså Stefane i side control. God knæ til kroppen her. Jon forsøger stille og roligt at få vendt kroppen ind imod Stefane, så han kan få et knæ ind og på den måde genskabe muligheden for at komme op for den her bundposition. God slag her af Stefane.
prøver at trap hans ene arm, så han kan blive med at slå. Fortsætter her med at tro på halsen og holder altså en god kontrol på toppen, selvom Jon stille og roligt får etableret en kontrol tilbage, hvor han måske kan komme op og stå. Så bliver altså tilbage stående. Halvvejs ind i første omgang, og primært har der stået Stefane Fofane på papiret i forhold til kontrollen, men Jon får altså skabt underhook her, og se om han ikke måske kan komme ud af kontroller på buret. Ja, så er vi derude, hvor at Jon stadig i palmen nok gerne vil være. Tripper ned til Jon her, der prøver at lægge trippe. Holder altså igen en god kontrol, men Jon arbejder hele tiden på head position og prøver at stille og roligt, simpelthen kan arbejde ud af bagdøren. Kommer et forsøg her på at tage ned. Det lykkes altså ikke af Stefan, han får den der, single leg takedown. De er stående oppe og skal altså passere stille og roligt, kommer ind med et par slag her. Godt at være 20 sekunder tilbage. Kom lige en tammestrutter tilbage, der åbenbart var tabt tidligere, men fortsætter her i en lukket guard-position med Stefano Fofana på toppen og Jon på bunden. 10 sekunder. Og det var bare noget i første omgang. Så er første omgang altså overstået. Gode change mellem kæmperne. Altså, det ligner to drenge, der kender hinanden. Det gør der. Det er jo også det er to drenge, der har været i det danske miljø i godt og vel et godt stykke tid. De har begge to været lidt ude med nogle skader og kender til hinanden og til hinandens klubber. Og jeg ved ikke, om de egentlig har kommet til at træne sammen på et tidspunkt, men i hvert fald har de krydstrænet med de samme sparringspartnere. Så lad os se, hvordan anden runde nu kommer til at ligge fra start. Men altså en god underholdende start på første runde. Vi skal i gang med anden omgang af en kamp, jo, som selvfølgelig er helt åben. Så er vi klar til anden omgang. Så ser vi nu her, at Jon han altså starter ud i Oxidoshi igen, og ikke tager på som før. Wow, han højer her af Stefane. Flot headkick. Wow, godt striking her, Jon, der gør, at Stefane skyder ind. Men bliver altså afvist på den nedsæng og ender altså nu på ryggen på canvasen. Ja, bliver han kom op. Det er deroppe, du har styr på. Det gør han også. Så er vi altså op og stå igen. God striking her af Jon Palm. Ja. Der er igen for Stefane til at skyde ind, og der bliver han altså fanget en guillotine. Den sidder tight, den her guillotine. Den kommer der, og der taber han. Og det bliver altså Jon Palm, der vinder i anden omgang på guillotine submission. Efter en forholdsvis hård første omgang. Og flot sejr af Jon Palm, der har taget kampen her med short notice. Og god respekt på den begge kæmper. Ja, bestemt. Jeg synes, det var rutineret, at han lige lader ham komme op, fordi det er stående, han har det, så sætter han flot op og gør ham færdig. Det må man sige, det er færdig arbejde. Ja. Mine damer og herrer, i anden runde, nu kampen stoppet. Det er en submission guillotine choke med vinder i blåt hjørne. Mine damer og herrer, giv stor hånd til Jon Stadil Halm.
Jon Stalen Padden. Så blev det en kamp med short notice. Lige tager tamsøren ud. Du virkede til at have en lille smule svært i starten og komme på bunden her med ud af Stefane, men du er for tydeligt vendt det. Og ja, lad mig høre, hvordan var det at stå derinde? Det lyder som en joke, men jeg vil gerne have ham til at wrestle med, og gerne have ham til at føle, at han kunne noget i første. Hører ham træt. Vi havde lidt kendskab på ham. Ikke så meget om hans fighting-stil, men vi vidste, han gasser. Der er ingen, der arbejder lige så hårdt, som vi gør i CSA. Ingen, der arbejder lige så hårdt. Det virker lidt som om, du får lov til det 2 sekunder, det virker lidt som om, at da du kom ud til anden omgang, der er I lidt for snart lidt om, hvad der skulle gøres. Du fik sat dit striding til at virke, og så kom det her skud fra Stefan, der altså gjorde, at du sætte submission op. Var det også lidt planen? Altså, det var et panikskud fra ham, jo. Det var et panikskud, det kunne man mærke. Og det var det, en coach sagde til mig, når han bliver presset, så skyder han. Og jeg sagde til ham, jamen så prøver jeg at stoppe ham. Så sagde han, nej, skal du ikke bare rejse op. Men jeg vidste den var der, Karsten. Jeg vidste den lille der, Karsten. Det var en fornøjelse for os i hvert fald at se kampen. Jeg har gået og håbet på en 77'er kamp. Fordi jeg vil stå herinde til MMA-galler og sige, at jeg er den fucking bedste 77'er, der er i amatør. Hvis vi skal gøre galler til noget, så vi har et 77-bælte, og jeg kæmper i den første titelkamp. Det siger vi videre til os, Lusen, men det var en fornøjelse. Tillykke tilbage af sejren. 83 skal have den bedste 77'er. Der hørte det alle sammen. Jon, han er klar til at tage 77 kilo bæltet. Lad os se, om det kommer i nær fremtid.